Hej og velkommen til Hobby Motor. Prøv lige at se, hvor et rod der er her. Det skal jeg have gjort noget ved. Og jeg har lavet en plan. Jeg ved ikke, hvor god den er, men jeg har lavet den. Jeg vil ikke flytte på mit vaskekar. Det bliver stående. Men alt det, der står på gulvet hernede, det er simpelthen så dødtræt af. Jeg går og falder over det. Ah, den store blå dunk, den forsvinder ret hurtigt. Det er noget ny rensevæske til min... mit rensekar herovre. Men det, jeg har planer, det er, kan se herovre, der på væggen, der har jeg sådan en plastikfætter her fra, tror den er fra IKEA, til klude. Det skal vi lave om på. Jeg har investeret i sådan en trådkurv her. Den skal vi bruge i stedet for. Så har jeg tænkt mig at sætte en hylde op her et eller andet sted. Så jeg kan stille de her dunke med benzin, de her 5 liters dunke. De orange der. Der står vi så også en derinde under. Eller sådan en her med gammel benzin. I hvert fald sådan, at det kommer fra jorden, og det kommer op på en hylde at stå. Ind under der, jamen der skal jo være plads til vores trådkurv. Og så lidt efter hvordan, fordi den her hylde, der kommer hernede, den kommer til at være lidt i vejen for at tage de der klude. Det må vi lige se, hvordan det spænder af. Min dunk til spildolie, den skal blive stående. Men jeg har en metalspand stående inde bagved, jeg har brugt førhen til at have gammel benzin i, til at rense ting i. Ved hvad, den kan lige så godt enten komme over og lave noget andet, eller gå på pension. Den her, den går nok tom i øjeblikket, det er min metalspand. Den skal der også være plads til et eller andet sted, fordi jeg sorterer jo mit affald. Blød plastik, hård plastik, flamingo, pap, jern eller metal. Det ryger deri. Så der skal ske meget på meget lidt plads. Jeg tror lige, jeg vil starte med at få fjernet alt det her, sådan at vi i hvert fald kan komme til. Ja, det pyntede jeg lidt på det. Få ryddet lidt op og få lige gulvet tørret over. Og så... jeg tror, jeg er kommet til den beslutning, at den her, den bliver lige hævet en lille smule, sådan den lige kommer fra gulvet. Og så foran her, der kommer til at stå min tynde med hernede. Her. Min tynde til spildolie. Og så skal vi have en hylde sat op et eller andet sted her. Og cirka 30 cm ud. Og her kan så stå nogle dunke med brændstof. Jeg har stadigvæk hylden under under rensebaren der, eller vaskekart. Den kan jeg også stadigvæk bruge jo. Men herover, det kunne være godt at få de dunke derop. Men vi skal nok lige... Der går en ledning lige her, der kommer ud af væggen, der går ind i den der 4 gange stikkontakt der. Og jeg vil ikke over den, fordi... Vil jeg? Nej. Jo. Men det vil jeg selvfølgelig også gøre. Selvfølgelig også gå over. Nå, det har jeg lige noget tid at fintænke. Der kan I et fintænke over det også. Skal vi have den heroppe? Men så kommer vi herud. Kommer vi op og slås med den der. Hvis vi sætter den hernede, så kan der godt stå en dunk der. Ja. Beslutninger. Men i første omgang, så skal jeg en tur på... på byggemarkedet og hentet noget plade. Jeg har altid startet med at bruge sådan noget trailerplade, tror jeg, eller støbeplade. Nogle kalder det ene, nogle kalder det andet. Jeg plejer at tage det, der er glat, i hvert fald mindst på den ene side. Det bedste er glat, der skal stå noget, så kan man tørre det af. Hvis det er ru på bagsiden, eller den ru side, den er ikke så rar at tørre af for skidt og støv og sådan noget. Så en skal jeg hente, så skal jeg fatte noget værktøj til at skære det i, og der har jeg allieret mig med skil. Det bliver rigtig sjovt. Der får jeg lov at låne noget værktøj ved dem. Så skal vi prøve at se, om vi kan få det til at du. Og når jeg alligevel er derude, så skal jeg have lavet noget til foråret også. Men der går lige et par minutter, inden I ser det. Jamen, så har jeg lige fået sat nogle ting hen for lige at se, hvordan det ser ud. Og det ser jo stadigvæk lidt træls ud, men... hey, sådan er det nogle gange, når man har for lidt plads. I dag er det hundeslædekoldt udenfor.
Det sagde Sten fra Stens Kreative Værksted, og da jeg hørte udtrykket første gang, jeg tænkte, nå ja, det betyder nok, det er koldt. Så tænkte jeg ikke mere over det, men i dag, der vil jeg kalde det hundeslædekoldt. Jeg skal jo prøve at gå Sten lidt i bedene. Nej, det skal jeg ikke, for det kan jeg ikke, selvom jeg gerne vil. Sten, han er en troldmand i træ, og det bliver jeg nok aldrig. Men ikke desto mindre, i dag skal vi have lavet en hylde til at sætte herover. Og jeg har fundet lidt grej frem. Min gode gamle skildsav fra, den har jeg købt tilbage i, ja det ved jeg ikke, 2003-4-5 stykker eller sådan noget. Det er en rigtig, rigtig god sav. Den er tung, og den er træls. Jeg bruger den ikke ret tit. Men jeg har fået noget andet at lege med. Så min gode ven her ryger lige over i kassen. Fordi jeg har jo snakket lidt med det nye skild. Og bevares 230 volts rundsaven, den har sin plads, hvis man skal skære noget, der er tykt. Men prøv lige at se her. Sådan en lille, fin rundsav på batteri. Og der er støv sug på den her. Det skal vi også prøve at bruge. Og jeg skal lave to ting i dag. Jeg skal lave den hylde der, vi har snakket om. Og så skal jeg lave... Jeg har fået svaler. For første gang i den tid, vi har boet her i huset, der er kommet svaler. De kom sidste år. Og så byggede de en rede, og så tænkte jeg, nej, hvor hyggeligt. Og det er det også. Svaler, det er en super hyggelig fugl. Lige indtil den begynder at skide ud af reden. Og det har nærmest destrueret den ene af lamperne på huset. Det er helt åndssvagt. Så tænkte jeg, det er ikke noget problem. Jeg rager bare de der reder ned, indtil jeg fandt ud af, at det må man ikke. Svaler, de er 100% fredet, og det er deres reder også. Så tænkte jeg, okay. Jeg ved det om svaler, at de kommer altid tilbage til der, hvor de er født. Og det betyder, at der er en god chance for, at der kommer svaler igen til foråret. Og jeg vil helst ikke miste flere af mine lamper, fordi de er ret dyre, synes jeg i hvert fald. Det er ikke sådan, nogle designerlamper eller noget, men jeg synes stadigvæk, de er dyre. Og det er noget bøvl at skifte dem. Så jeg skal have lavet nogle plader, som jeg kan skrue op på husvæggen, til at fange alt det her snask, der nu kommer ud af de her reder, når de har unger. Men det kommer lidt senere. Det første, vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet en hylde herover til mit rodeværk herover, så jeg har et sted at stille de her dunke. Og jeg har målt lidt på det, og jeg er kommet til, at hylden skal være 44 lang og 30 dyb. Og det har jeg, det var lige ved her, før jeg startede kameraet, det var lige ved at tegne lidt med her. Så det her, det er den plade, jeg gerne vil have. Så den skal vi have skåret ud. Og nu skal der ikke være nogen hemmelighed. Jeg har jo skævet lidt til Sten, når han arbejder i træ, fordi bevares, jeg kan godt skære et stykke træ. Det tror jeg, de fleste kan, men at gøre det ordentligt, det kan nogle gange godt være lidt en udfordring. Så ja. Inden vi får det her bæst her startet op, så må vi hellere lige forberede os lidt. Jeg ved, at afstanden fra maskinens land her ud, den er på 3 cm. Når jeg sætter et målebånd på her, ind til klingen, 3 cm. Så har jeg sådan en aluprofil her, som den her. Og nu har jeg jo, jeg ved ikke om kameraet fanger det. Det er ikke sikkert, fordi der er genskin, men der er tegnet med en blyant her. Jeg kan i hvert fald se, hvor vi skal hen af. Så hvis jeg nu lægger den her på 3 cm fra den der, tror jeg så ikke, at der er en god chance for, at vi rammer noget af det, vi gerne vil i hvert fald. Der var 3. Der var lidt mere end 3. Der var 3. Og der var 3. Når jeg så lægger saven på, så skulle jeg gerne kunne lave et lige snit. Og jeg tror hellere, at vi må sætte sådan et par stykker her på også. Sådan, at tingene ikke giver sig undervejs. Kan jeg det der? Nå, så rejser den der så lidt. Nå, det er der ikke nok at være. Det må den også godt. Og så skal jeg lige have sat en på herovre. Hvordan gør jeg det bedst? Det gør jeg vel bedst sådan der. Gør jeg ikke? Nej, så tipper den.
Så må vi herover. Kan I stadigvæk se noget? Det håber jeg. Sådan der. Ja. Så har vi der noget, der ligner noget. Og så har jeg hørt fra en gammel plade med en gang. Mål 3 gange, skær 1 gang. Så vi måler lige igen. Den er stadigvæk på 3 cm. Og den der, den kan lige tåle. Så er vi på 3 cm. Og 3 cm. Yes! Så det her, det burde vi i teorien bare kunne skære. For ikke at det hele skal gå i ubalance, så lægger jeg lige 2 klodser ind under det her. Jeg skal lige sige, at saven her, den kommer jo egentlig med sådan et land her. Og jeg tror, hvis man er rigtig dygtig, så kan man sagtens bruge det, i stedet for at skal til at stande sådan en metalprofil der. Så det bliver jeg ikke. Jeg stoler ikke helt på mig selv med de her. Så den her, det er derfor, jeg vælger ikke at bruge den, men den er med, og man kan sætte den på fra begge sider. Lad os prøve at se, om det her det er noget, der duer. Det jeg lige vil gøre, det er, at jeg vil lige starte op, og så stopper jeg, fordi jeg skal lige have kamerarigget til. Jeg vil gerne have, at I kan se lidt af, hvad det er, der sker, når man skærer. Og det er sådan, at den klinge, der er på her, kan I se tænderne? Jamen, den er til træ. Men rundsav har det med, at der hvor tænderne, den kører jo, hvad skal man sige, den kører ikke baglæns, men den kører den her vej rundt, så tænderne de bider ind i træet. Ikke herom, der bliver det et fint snit, det plejer det at gøre, men her, der kan det splintre lidt, når det kører. For at undgå det, så sætter jeg et stykke tape på. Helt almindelig malertape sætter jeg over her, der hvor jeg gerne vil skære. Sådan der. Det skulle gerne minimere det flosning, der bliver, når man giver sig til at skære det. Ja, jeg skal lige have et par briller på, og nok også noget høreværn. Den her, den larmer lidt. Men ellers så er i teorien her, det er jo bare at gå i gang, ikke, og så skære. Og som sagt, jeg kunne godt tænke mig, at der kom et par gode billeder til jer af klingen, der arbejder i træet. Så jeg får lige startet op, og så stopper jeg. Og så flytter jeg kameraet, flytter jer, sådan at I kan se lidt tættere på, hvad delen det er, der sker. Det er i hvert fald det, der er planen. Jamen, jeg håber, det gav et ordentligt nærbillede. Jeg er lidt imponeret. Altså, saven lyder overhovedet ikke, som om den laver noget. Og det her, det er det, vi arbejder i her, det er, jeg tror, det er 2
20 mm. Nej, 2 cm, 20 mm. Ja. God 20 mm trailerplade. Det er noget frygteligt tungt noget. Den lyder ikke som om, at den har nogen former for problemer med at arbejde i det. Hvis vi lige kigger på det, der blev skåret. Vi tager tapen af her. Så har vi faktisk fået os en rimelig fin kant. Heromme på den anden side, det er jo den, der bliver opad. Der er den super fin. Rigtig godt. Det var den ene led, vi skal have skåret. Den anden led også. Ja, helt støvfrit var det ikke, selvom jeg havde støvsugeren på. Jeg var lige op og slås med støvsugeren, men det var lige indtil jeg fik lagt støvsugerslangen rigtigt. Tingene der, de er jo ikke låst sammen, de er bare trykket sammen, så de kan gå løs. Det var det, der skete for mig. Men altså, helt støvfrit er det jo ikke, men jeg tror, når man har støvsugeren på, så fjerner man rigtig meget af det, det støv, der er. Vi skal den her skåret på den anden led, og jeg får lige mit land lagt på her med 3 cm ud til stregen, og så laver vi lige en, så skærer vi lige en gang til. Så prøver vi lige en gang mere. Skar jeg det bevidst uden tape den her gang, for lige at vise jer forskellen. Prøv at se her. Det er kanten uden tape, og det her det var kanten med tape. Så der er altså lidt forskel. Jeg skal lige have fundet et par beslag og nogle skruer, og så skal vi have se om det her det er noget, der vil sætte sig op der, hvor det skal på væggen. Så har jeg fundet de beslag, jeg vil bruge. Men det er sådan nogle sjove beslag, dem her. Jeg ved ikke, om kameraet kan fange det. Men de snæver ind her op mod vinklen. Her, hvor den kommer. Så de er ikke lige brede her, som her. Så det er sådan lidt sjovt at få dem lagt ned på... herned. Kom nu, kamera. Tak. Kan I se noget? Noget kan I se. Så det er... Ja... Det er lidt noget sjovt noget. Men de sidder cirka 7 cm inde. Vi bliver ikke uvenner over et par millimeter her. Det gør vi altså ikke. Lige for at være sikker på, at de er rimelig op imod, så skubber jeg dem lige ind her. Sådan. Der. Så måler vi lige en gang. Flyt dig en kaffe. Og hvad jeg lige skal zoome jer lidt ud egentlig. Sådan. Så kan I bedre se noget. Lad os lige se her. Ja, 7 der. Cirka 7 der. Det er godt nok til os. Så har jeg nogle ganske almindelige 17 mm træskruer, som vi lige får drevet i her. Inden jeg lige spænder til. Det er det med at måle en ekstra gang. Det er sjovt, det der med, at de bliver smallere, det bliver de første et stykke heroppe midt på. Så vi har stadigvæk 7 der, vi har stadigvæk 7 der. Så tør vi godt sætte en mere i. Ja. De andre skruer, dem klarer jeg. Så spændende er det ikke at se skruer blive skruet i. Men vi kunne da godt lige... Jeg er faktisk lidt misundelig på Sten også, fordi han har sådan en, det her det er Skils den store smede skruemaskine, den jeg bruger til at bruge metal i. Han er eddermame tung, og jeg har endda sat et lille 2 amperes batteri på. Den er stadigvæk tung. Jeg har set den Sten, han har, den er sådan lidt mere fancy, men den hører kun til i træarbejde, og så tit laver jeg jo ikke det, vel? Og den vil heller ikke kunne holde til at lave, hvad man skal sige, almindelig boren i metal og sådan noget, det tror jeg ikke. Ja, den kan da sikkert godt. Men jeg måler lige lidt her. Vi er stadigvæk på 7 der og 7 der.
Jeg flytter lige kameraet om på den anden side, så kan I komme lidt tættere på. Så kan I vist ikke få snuden mere i sporet, end det er nu. Så lad os prøve at se, om vi kan noget her. Gaser lidt. Det går. Jeg måler lige lidt her. Stadigvæk 7 der, og stadigvæk 7 på midten, så jeg tror, det går. Hvis jeg ellers skal styre skruerne. Så. Vi giver lige en mere her. Skal vi ikke? Nej, jeg giver den her ud. Der. Og så får den en her. Jeg kommer ikke en skrue i alle huller. 4 skruer, det må være nok. Dem vi skal bruge til væggen, de er lidt anderledes. De skal være lidt længere. Men jeg får lige de her sidste sat i. Og så skal vi mødes over ved væggen. Så skal vi have den her sat op. Så I kommer ned på gulvet, og jeg har sat en skrue i, så der lige er styr på den. Og så har jeg et vatterpas, så vi lige har en idé om, hvor vi er henne af. Så den rent vattermæssigt. Det der, det ser altså ikke helt skørt ud. Det gør det ikke. Lad os prøve. Kan I se den? Ja, det kan I godt. Lad os lige prøve at give den her en. Sådan. Ja. Det er godt nok tæt på, da. Det er godt nok tæt på. Det er det. Den ledning der, den er jeg lidt træt af. Det er ledningen til vaskekarret, men det kan godt ske, at jeg forlænger den, og så lader den køre under hylden, fordi den er sådan, den er godt nok lidt i vejen der. Men det her, det er ikke helt skørt. Det er det ikke. Boblen er ikke, den er ikke 100, men ved I hvad? Det der, det er ganske fint til mig. Kan jeg? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tror, det er godt, det der. Får lige en skrue mere. Sådan at, jeg ved, den ikke går nogen steder. Sådan der. Man skal lige passe på med den her, fordi den er eddermame kraftig, så den kan. Der sidder jo min væg, det er trævæg. Der sidder OSB-plader derinde, men så er de beklædt med gips udenpå. Det er sådan noget brandhæmmende noget. Så man skal lige gennem gipsen, og så skal skruen ind og have fat i OSB-pladen derinde. Og hvis man kører for hårdt på, jamen, så vrider den bare rundt derinde. Og så lige pludselig, så bider skruen ikke mere. Lad mig lige få de sidste skruer sat i, og så skal vi se, om den her hylde, den kan det, som jeg gerne vil have den til. Det er altså ikke helt skørt, det her. Det er det ikke. Det tror jeg faktisk, jeg bliver temmelig glad for. Når man siger, at jeg dækker de der stik, de der udtag, strømudtag til over bagved. Men den eneste, jeg bruger dem der til, det er faktisk til vaskekart. Så ganske fint. Lad mig lige få min trådkurve sat op til klude. Så, det ser ikke helt skørt ud. Den der trådkurve, den er jeg ikke sikker på, at den bliver siddende ned, fordi det er ikke optimum. Det er det ikke. Jeg skal række herind med ned på hook hver gang. Men indtil videre, der får den lov til at stå her. Der kommer også noget til at stå foran, for eksempel min dunk til spildolie. Den står jo fast her, ikke? Jeg har også en spand til skrotjern, for eksempel. Den kunne vi sætte her. Den kunne vi sætte der. Og så er der sådan set ved at være fyldt op her. Men bare at de der 3 dunke, at de er kommet af jorden, det gør jo, at jeg kan bruge pladsen under mit vaskekar noget bedre. Så jeg tror godt, det kan gå det her. Det tror jeg. Vi skal lige have lavet de der plader til de her kære svaler. Så den ene af mine hylder, eller hvad man skal sige. Lige pas på, at jeg ikke sparker for mig til jer. En af mine hylder her, den er kommet en lille smule ud af vinkel. Jeg ved ikke, jeg var ved at måle, og
på mystisk vis ser det ikke ud til, at det er mig, der har skåret skæv. Det er nok ud fra byggemarkedet. Fordi når jeg måler den anden, så passer den og sådan noget. Så, men jeg skal lige have en lille tynd af her, og så tænkte jeg, at det kunne vi jo godt lige prøve at se, om vi kunne få video af. Men jeg kan ikke, fordi de her, skal lige se, hvad I kan se, de her, de er i vejen for støvsugeren, så den kan jo kun gå på den her side, når jeg, så når jeg vil skære fra den her side, hvilket man normalt ikke vil gøre, men nu er der jo kamera på, ikke, så I kan se kniven arbejde, så er jeg nødt til at gøre det uden, og nu er jeg ikke venstrehåndet, men jeg er nødt til at gøre det med venstre hånd også, men jeg tror det går, fordi når man har det her land på, så ligger tingene rimelig til. Så lad os prøve at skære det her. Og så må jeg jo støvsuge noget mere bagefter, for det kommer nok til at svine lidt. Men ja, lad os prøve sidste snit her. Det er eddermame nemt det her, og den vejer ingenting, og jeg har endda det store batteri på. Jeg har lige tape på for lige at gøre kanten så pæn som muligt. Den kan sørme også. Den kan sørme også skære tyndt. Så I kan se den her, den er tynd hernede, så bliver den lidt tykkere heroppe, så nu er den her i vinkel igen. Jeg skal have sat nogle... skal sætte nogle beslag på. Men først, så skal jeg lige... jeg har lige et andet stykke værktøj, jeg skal vise jer også. Det er sådan med de plader her. Det går nok sådan nogle lidt sjove spinkle vinkler, jeg har her. Men de skal ikke holde noget andet end måske et halvt kilo svale lort. Så jeg gør ikke så meget ud af vinklerne her. Det skal nok holde. Men eftersom de her... Nu vender den jo på hovedet, ikke? De her, de skal sidde lige over en lampe. Og jeg har min... det strøm, jeg har til lamperne, det går udvendigt på huset i sådan nogle galvaniserede stålrør. Så vi skal lige have lavet et indhak til, at den kan gå ind mod muren i det her. Og til det, der har jeg fået noget andet at lege med. En stiksav på batteri. Sådan noget har jeg aldrig haft før, så det bliver sjovt at lege med. Det her, det er sådan en lille enhånds model. Og der er sket ting og sager med stiksave, siden jeg købte min gamle blå Boss for snart 20 år siden. For eksempel, når man sætter de her ind, skal bare se, så trykker man bare, bing, så låser den på plads. Og når man så skal have den ud igen, så låser man den op, indtil den klikker, og så spytter den simpelthen lige klingen ud. Så den skal vi lege med. Men det første, jeg skal lave, det er, at jeg skal lige have boret et hul, så vi har et sted at lande. Jamen igen, så ved jeg ikke, om kameraet kan se, men jeg har mærket en lille firkant op her. Så vi skal bare lige have boret et hul, så vi kan komme derind og komme derfra. Det var da noget af det. Så har vi vores... Den her lille håndholdte. Den er altså lidt spændt på. Det er... lad os se her. Vil vi have noget fremdrift på den? Det vil vi noget i hvert fald. Det her det med, at du ved, hvor meget den oscillerer, når den kører ind i træet. Så lad os prøve det her. Vi skal lige have jer zoomet lidt ind, så I kan se med os. Ah, der er genskin, er der ikke? Kan man tage genskin væk? Det kan man ikke for godt. Vi prøver. Det kommer I altså ikke til at kan se. Hvad gør vi? Jeg gør lige noget andet. Sådan der. Det tror jeg altså er bedre. Lad os prøve at se, hvad den kan, den her.
mand, hvor er det skævt. Det var da helt frygteligt. Nå, heldigvis så ser Sten ikke mine videoer. Håber jeg. Jeg kører lige lidt på den her side. Så lidt på den her side. Sådan. Hold da op, hvor det sviner. Ved I hvad? Det her, det bliver noget godt noget. Nu skal jeg bare lige have sat mine vinkler på. Men I har set vinkelmontering en gang i dag. Så jeg tror, det her, det bliver rigtig, rigtig fint. Maskinerne her. Jamen det er altid med, som det er med sådan noget der. Jeg synes det er helt fantastisk, at jeg skal stå med den store gamle skildsav, men den her på batteri. Den har kørt med et 4 amperes batteri, og det jeg har skåret i dag, der er stadigvæk fuld styrke på. Den lille her, der har jeg valgt at køre med et 2 amperes, fordi det fyldte ikke så meget. Og nu har jeg ikke skåret ret meget med den, men der er stadigvæk fuld strøm på. Det der er det fede, det er, at de vejer ingenting. De fylder ingenting. Og så det der med batterierne, de bruger det samme. Nede i bunden af videoen, jeg skal nok skrive modelnummerne ind på maskinerne, så kan I selv gå ind og læse om dem inde på, enten ind på Skilds hjemmeside, men eller ind på HMW Trading. Hvis I forelsker jer i nogle af de her, så er der en rabatkode, hobbymotor, et ord, små bogstaver. Jeg tror, det giver 10%. Og køber man over, hvis beløb, så tror jeg faktisk heller ikke, man betaler fragt. Men det kan I lige gå ind og kigge på. Jeg vil sige til den her er nok den tørstigste. Kan man bruge 2 amperes batteri på den? Ja da, sagtens. Den holder bare ikke ret længe. Et 4 amperes, så får man altså lidt mere drifttid ud af det. Suget, det virker rigtig godt. Fordi, jeg ved ikke, om I kan se det, men der er savsmuld over det hele. Og savsmuld og et mekanisk værksted, det plejer ikke at være den bedste kombi, der findes. Men hvorom alting er, der kan jeg bare støvsuge det. Det er jo ikke noget problem. Det var, hvad jeg havde med i dag. Jeg håber, I synes, det var interessant. Der var ikke så meget med tændrør. Det gik lidt op i træ og værktøj og skæren. Men jeg synes, at når jeg nu har fået de her stykker værktøj at lege med, så kunne jeg lige vise jer, at de kan da i hvert fald hjælpe, hvis man lige har lidt små opgaver. Hvis I har erfaringer med den her slags værktøj, eller et eller andet omkring at skære i træ, ved I hvad? Smid det ned i kommentarerne. Dejlige, positive kommentarer. Det er altid velkommen. Og indtil at vi finder noget at skrue i, der er mekanisk, og det gør vi, for jeg skal ikke lave træ ret lang tid, så begynder jeg at kede mig lidt. Så må I som sædvanligt have det rigtig godt. Hej!